Så har jeg en anden drink, jeg gerne vil lave til jer. I denne gang er det en drink, vi kalder en Red Cow. En drink, hvor man måske kan få brugt noget af de snaps, der har været til overs fra julefrokosten. Det er en dejlig frisk cocktail, der egentlig går hele til hele året, men kan selvfølgelig også nydes, når det bliver koldt og lidt julet. Jeg vil starte med at bruge 5 cl rød Aalborg. God, kraftig akvavit. Så vil jeg bruge 2 cl friskpresset lime juice. 1,5 cl sukkerlag, 2 del sukker, 1 del vand. Så vil jeg bruge 5-6 mynteblade. Så vil jeg shake det med masser af isterninger. Så vil jeg gerne filtrere det fra med en ekstra fin si, så jeg kan fange de små mynteblade. En gingerbeer i god kvalitet til at toppe op med. Så masser af isterninger. Surrør. En kvist frisk mynte for aromaen. Og en skive lime. Og værsgo, en Red Cow.